Sebastian? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg kan ikke finde på. Det virker så... Kan vi bare freestyle lidt? Find bare... Turkmenistan er et af verdens mest isolerede og berygtede lande. Du filmer ikke computeren? Turkmenistan er et af verdens mest berygtede isolerede lande. Det er et land, hvor man kun må fortælle gode nyheder. Det er også et land, hvor det er utrolig svært at udforske. Det er jo svært at komme ind over overfladen på. Men det var det, vi gerne ville gøre. Og det synes jeg faktisk lykkedes ganske godt. Så tag med på den rejse. Så er der mikrofon på. Og vi er klar til at udforske og fortælle. Ashgabat, verdens hvideste by. Den første præsident af Turkmenistan bestemte, at Turkmenistan selvfølgelig skulle have en flot hovedstad. Og hvordan bygger man en hovedstad flottere, end hvis man bygger det hele i marmor? I Turkmenistan, der betyder symbolikken alt. Det gælder også for alle bygninger. Altså, der er ingenting i Ashgabat, som er tilfældigt. Udover at Turkmenistan de skulle have en prægtig hovedstad, Ashgabat, så bestemte den første præsident også, at der skulle være en masse monumenter, der symboliserede den flotte og stolte historie i Turkmenistan. Og dem har man alle sammen sat her i The Memorial Park. I Turkmenistan finder du flere steder, som er en del af UNESCO's verdensarv. Ruiner, som tidligere har været en stor betydende del af Silkeruten. Det er også en by, som udover at være rig på monumenter, har et fantastisk handelsliv, mange bazarer. Så er vi inde midt i bazaren, og det er jo ikke fordi, at vi kun vil filme mig, men det er fordi, at der er sådan lidt restriktioner på, hvad man må filme. Og så lad os se, om vi kan finde noget at handle. Jeg er jo købmandssøn, og det er jo ikke for sjov. Det der er en negleklipper, der sender et flot signal. You found nail clipper? Really like the patterns. And now this place, this bazaar? Altså, bazaren, vi er på nu, hvis man ser den ovenfra, så vil man se, at den har det her mønster her. Og det her mønster her, det hører til regionen, vi er i nu. Hver region, de har ligesom deres eget mønster, som også ses på fladet blandt andet. Alting skal have en symbolik, og det er jo fantastisk, fordi det gør det lidt nemmere at designe ting. Og masser af medaljer, medals. Actually, I wish I could buy everything and just, put it into a museum because all this stuff that belongs to museum, in my opinion. Yeah. Смотрите, это 50-х годов. 50-х годов, которые еще... Very cool. Her står vi så midt i Ashgabat, og at jeg står midt på vejen er jo et tydeligt eksempel på, at der ikke er så mange mennesker og biler i hovedstaden. Det her det er Independence Park, bygget i 2006, som et symbol på, at Turkmenistan er uafhængig fra resten af omverdenen. Det er et sted, hvor når der kommer ledere fra andre lande, så planter de også et træ for ligesom sådan at støtte op om uafhængigheden. De statuefigurer, vi ser rundt omkring stående her, det er alle sammen tidligere ledere i Turkmenistan, men også før, at Turkmenistan blev frigjort fra. Så er det nogle symbolisk meget vigtigt sted for det turkmenske folk eller det turkmenske selvstyre. Efter en lang og begivenhedsrig dag i Ashgabat, så er det på tide, at vi skal mod ørkenen. I ørkenen, der venter en af de helt store seværdigheder, porten til helvede. Ny bil. Hjulstrækker. Vi skal køre til ørkenen. Vi skal til porten til helvede. Kom med. Ørkenen her. Velkommen. På vej til porten til helvede. Et kæmpe brændende gaskrater midt ude i ørkenen. I den turkmenske ørken. Den her vej. Men først, kaffestop. Skal vi jeg skal lige have nogle penge. Der er ikke nogen hæveautomater helt Turkmenistan. Is this like Snickers? Ja. Ja. Turkmensk Snickers. Turkmensk cola. 24 manat for en Snickers og en pose chips og en Fanta. Billigt. Next stop. Porten.
Porten til helvede det er opstået, fordi at der var en boreulykke for 50 år siden, hvor nogle sovjetiske forskere de borede efter noget gas. Bræste det her hul sammen, som det var, de borede i, eller det kollapsede simpelthen. Og så kom der alt det her giftige metangas op på jorden. Og så tænkte de der sovjetiske forskere, det skal vi ikke have noget af. Og hvordan får man gas til at forsvinde? Det gør man selvfølgelig ved at sætte ild til det. Og så begyndte det at brænde, og det tænkte de, det brændte nok kun et par dage. Men nu er det brændt i 50 år. Så fremme. Det er så vildt. Den har også den der lugt, som om, at det var en gasgrill. Altså en gasgrill og bål, der er den samme. Porten til helvede, et 60 meter bredt hul, der brænder 24/7 og brændt i 50 år. Lige siden den sovjetiske boreulykke. Når det vilde er, at det brænder bare hele tiden. Sådan det ikke, selv når det regner ude, så er der jo stadigvæk bare ild i det. Og der er ikke nogen, der forstår, hvordan, eller der er ikke nogen, der har undersøgt, hvor længe det kan blive ved det her. Så er vi fremme, og nu skal vi have noget mad, som om vi grillede. Vi skal have noget shashlik, vi skal have noget plov, vi skal have noget masser af turkmensk mad. Det er fremragende suppe. Vi får lidt grøntsagssuppe her. Typisk, når man spiser mad i Turkmenistan, så starter man lige ud med en suppe for at ligge på den. Og i dag, der får vi så en grøntsagssuppe. Mærkeren, han har serveret den. Vi skal sove i yurt, som er et traditionelt turkmensk telt. Kom indenfor. Jamen her, der har vi så den ene seng, og her har vi så den anden seng. Der er både tæpper og dyner og alt muligt, hvad hjertet begærer. Så der kommer vi til at sove rigtig godt i nat. Efter så mange indtryk på så kort tid på en dag, så ender man med at sove rigtig godt. Og det er også selvom man sover på en lidt for hård træseng, uden yurt, ude midt i ørkenen. I morgen, der venter endnu en spændende dag. I morgen, der skal man nemlig møde masser af lokalbefolkningen